Vi er tilbage. I Guds eget land. Det er hver eneste gang, jeg kommer til Jylland, så sker der bare syge ting. Sådan var det ikke før, at jeg startede hos Gran Turismo. Der var der bare, der skete der ikke noget som helst overhovedet. Men efter vi har fået den her kunde ind i vores portefølje, så er der sket ting, som kun de færreste oplever. Og vi oplever det igen her. Det er femte gang, vi er herovre. Og vi går lige herind først. Fordi der er blevet bestilt fire nye Porsche af kunden, og det er vi jo selvfølgelig rigtig glade for. Der er selvfølgelig Ulriks bil her. Kan vi ikke? Ja, det er lige meget. Den har vi også set før. Den lånte jeg faktisk på et tidspunkt. Jeg fik lov til at låne den lige en weekend der. Og så er der selvfølgelig hans John Deere, og så kan vi lige hurtigt se, hvad der er kommet her, som måske I allerede har set. Der er kommet den her Mr. Bean bil her. Jeg tror faktisk, det er til sønnen. Samme farve som Mr. Bean. Det er også meget spændende. Der er nogle knaller der, så er der jo det, som I kender. Der er Lamborghini'en og Carrera GT'eren, og den har fået nummerplader på. Så den kan han køre i nu. Der er faktisk nummerplader på det hele. Det er vildt nok. Men det er ikke derfor, vi er her. Vi er her lige præcis ikke derfor. Vi er her, fordi at manden har bestilt fire Porsche. Og når han bestiller Porsche, så gør han det ordentligt. Altså, her er der ikke plads til nyt. Det er der ikke, nej. Her er der kun plads til det bedste. Det mest eksklusive, det mest eftertragtede og det dyreste. Så det kigger vi på nu. Er I parate? Igen. Der er intet, der er nyt her. Intet! For det her, det er fire Porsche, som er stillet op i rækkefølge efter, hvornår de er produceret. Sådan, det er det nyeste, og det er det rigtig gamle. Det her, den første. Ej, hvor er det vildt, jeg får lov til det her. Nu skal det lige slappe af. Det er en 993 Turbo S. Og en 993, det er den mest eftertragtede 911, du kan få. Og jeg synes faktisk, det er interessant at snakke om pris her, fordi at, jeg vil selvfølgelig ikke sige, hvad kunden har givet for den. Det kan man ikke. Det kan man ikke. Men hvis du kan finde sådan en her, det er meget, meget svært at finde, at kun producerer sådan noget. 360 eller 460, det er i hvert fald ikke så mange. 3,5 millioner kroner uden afgift. For en bil fra 1998. Ja. Og det er det bedste, man kan få. Virkelig. Altså de her, de er bygget på en anden måde end alle andre Porsche. Og det der gør det her meget, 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 meget specielt, det er, at den selvfølgelig knager lidt, den er gammel. Men den har gået 8.593 km. Turbo S 93. Den dufter seriøst som Porsches blæ. Ferdinand Porsches blæ herinde. Det er det bedste i verden. Det er simpelthen så dejligt. Vi går i dybden, når vi kører lige om lidt. Vi går i dybden. My God. Det næste er en Porsche 964 Turbo. Også en af de mest eftertragtede 964'er, du kan få. Og den her, det er så den store motor. Normalt var de 3,3. Den her er så 3,6. Det vil sige, at den har 360 hestekræfter. Men standen på de her biler her, det manden har fundet, det manden har gjort. Prøv at se, hvor vilde de er. 41.080 km. Prøv at se. Hans pung er der. Hans pung er der. Ulrik! Jeg vil sige, den her har næsten en endnu vildere duft. End så meget andet. Til kassettebånd. Det er så sindssygt. Vi hører lige lyden. Ja. Nummer 3. Det her, det er en Porsche 356 Carrera 2 fra 1962. Og det var altså en bil, som kom lige før den allerførste 911. Og bare lige for igen at sætte tingene i perspektiv. Da den her kom, der var det den dyreste 356, man kunne få.
fordi at motoren var fyret op, og der var flere hestekræfter. Der var mere udstyr. Der er ikke så meget udstyr at få, men altså, det var bare sådan lidt mere sådan luksuriøs version af den. Men jeg vil bare lige sige, at igen, priserne på de her, det er insane in the membrane at forstå det her, fordi at nu kan jeg sige, den her, jeg vil skyde på, hvis du skal have en i den her stand her, 400.000 euro. Speedsteren, som står der, som er en endnu mere eftertragtet 3-sikkerhedsklass, det er faktisk fra 1955. 1 million euro skal du betale for sådan en her, hvis du vil have den. Jeg har aldrig set en rigtig en, der er ikke andet end replikaer op i Skodsborg og på Fyn. Altså, folk putter folkevognsmotor ind i og banker til. Og jeg ved godt, vi er ikke alle sammen født med 930 milliarder kroner i kontoen, vel? Det er vi ikke. Men der er for mange replikaer generelt. Det her, det er så lidt en replika, som du kan tænke dig. Det er lige så unikt som dig selv. Ej, hvor er den smuk. Og det var datidens GT3'er. Det var datidens RS. Den er fuldstændig... Nu var der ikke meget udstyr. Men der er ingenting, altså. Der er ikke engang nogen vinduer. Dørene vejer seriøst. Det samme som... Hvad vejer det så meget? Jeg kan ikke... Suspensorium. De vejer det samme som mit suspensorium. Det kan I lige google være. Altså, kalæschen tager 9 timer at få på. Det er bare sådan et stykke stof. Altså, roden er ekstremt lille. Fordi sådan er det bare. Altså, den har ingen hestekræfter. 55. Men det er letheden. Den ultimative kørefornemmelse. Porsche design. Det er Porsche, det her. Den klæder altså også godt. Gør den det? Ja, det gør den. Jeg tror, der er mange damer. Det er mange damer i den her. Ja, det kan jeg love dig for. Og prøv at se detaljerne på den. Altså, prøv at se, hvor langt hjulene sidder inde i skærmen. Det er jo helt sindssygt. Og det her, det er jo bare... Altså, det er jo det mest klassiske. Det er den fedeste fælge i verden. Hvorfor er der ikke nogen, der putter sådan nogle fælge på deres biler? Det, jeg vil sige, der er mest interessant ved Carrera 2'eren her, det er, at det her det er som sagt en 62'er, og 901'eren, altså den første 911, den kom et par år senere. Og det, man siger, jeg har aldrig kørt i sådan en, for jeg har kørt 901'er, det er, at det her det minder så meget kørselsmæssigt om en 911. At 911'eren har større motor, den har en 600 boxer motor, den vejer også mere, men det er stort set samme bil. Og det er måske meget ligegyldigt for jer. Men for mig betyder det noget. Du skal holde lidt liv i den der lige indtil den er... Ja, det kan godt være, den... Den er faktisk okay. Ja. Og lygterne, er det heroppe? Eller hvordan er det? Det er nummer... Det er den her. Ja, sådan der. Hvor er det fedt, Ulrik, det her. Det er simpelthen det fedeste i verden, det her. Ej, hvor har jeg glædet mig til det her. Jeg har glædet mig til det her i så lang tid. Ej, Ulrik, det er det fedeste det her nogensinde. Det er vingesus det her. Det er det fedeste nogensinde. Altså alt det der andet moderne ikke? Det er bare seriøst bare sådan rører sådan en stor gryde med karrysovs. Der er ikke noget horn. Nå, jeg ved ikke, hvor han sidder henne. Vi siger ikke noget, vi skal lige slappe af. Vi skal lige høre, vi hører det her. Jeg skal lige i gang, ikke? Skal det. Yes. Ej, hvor er det fedt det her. Og de her vinduer her, Ulrik, det var jo sådan, at man kunne få luft ind i kabinen, uden at man kunne, hvis man lige har fået sat håret af sin gartner eller sin ven, så giver den luft, men den smadrer ikke håret. Det er derfor, man bruger det. Det her vinduer er så gode. Så du får luft ind, men bare ikke... Du lægger ikke for syren. Hold kæft, det er bare så dårligt. Åh, du er sindssygt, mand. Når man kører rundt i sådan en gammel Bornholmer-ur. Det, der er interessant med de her biler, det er jo, at det her, det er jo den første Porsche i verden her. Det er jo 356'eren. De startede allerede med at bygge den i 50'erne, men det her, det er jo så en senere overgang, men det er jo det, ideen med Porsche var. Det var den her lille letvægtsbil her med en motor bag i, så det er her, du mærker sådan grundstenen af, hvad færden er den ville.
Det kan man jo ikke mærke i en ny Turbo S fra 992'eren. Det var bare en hurtig bil. Det her, det er sådan, det var det Porsche startede med at være. Det var det hans idé var. Det synes jeg er helt vildt fantastisk, ikke? Men altså, kæft for andet svært at finde rundt i, hvad er det her? Den rykker sig ikke, men man, den alt vibrerer, så har man den der indsugningslyd der. Oj, for nej, hvor er det godt. Det er den bedste lyd, du har haft i mit liv. Bare rulle den, den vælter, ikke? Jeg skal jo ikke. Og hør den lyd, mand. Det er det, jeg har drømt om, det her. Det er seriøst det, jeg har drømt om. Er det ikke fedt? Det er så fantastisk. Det er... Jeg er helt rørt over det her. Den lyd der. Hvor mange penge skal man have for at have råd til den lyd? Jamen, det er lige meget. Det er lige meget? Det er alle penge værd. Nej, hvor er det fedt. Det er bare det fedt, det her. Jeg ved ikke, hvad man kalder sådan noget. Det er bare livet, det her. Det her, det var dengang, man kunne lave biler, der ligesom gjorde alt for en. Hvor er det fedt. Man føler, man er helt ude på maksen, men fuldstændig. Du kører 70 km i timen. Vi har ikke været over 80 km i timen nu. Det er helt vildt, altså. Det er... Vi laver 0-80. Der, man skal huske, den her ikke ABS-bremser. Det vil sige, at det er helt, bund, det var helt i bund, det der. Bremselængde på 800 meter. Okay, nu skal vi prøve at høre, hvordan True Induction Noise siger. Den her, den er fuldt restaureret, så den kan godt tåle det, tror jeg. Det var 70 km i timen, det der. Jeg håber, det her kamera kører. Brems. Jamen, jeg bremser. Ej, for fanden, hvor er det fedt, det her. Hvor vil jeg gerne have sådan en her? Oj, kan du mærke, hvordan den er smukket? Det, man skal huske på, når man snakker de helt klassiske Porsche, det er jo, at Porsche startede ikke sin produktion i Stuttgart, men faktisk i Østrig. Og så flyttede de produktionen til Stuttgart i 50'erne, så 48, der blev bygget ting i Østrig. Det her, det er så bygget i Stuttgart. Og det er sådan en lille fun fact, som man lige kan tænke over, mens man lige er lidt ked af det over, man ikke har råd til den. Men vi ser jo generelt, at alt, hvad der hedder specialbiler, modeller, restaurerede biler, restomotorbiler osv., jamen, de stiger i pris. Og det har vi jo selvfølgelig også oplevet hos Gran Turismo, den efterspørgsel, der er. Nu er det jo ikke alle de investeringsbiler, vi henter hjem til kunder, som vi viser, fordi der er nogen, der gerne vil være lidt mere hemmelige. Nogen mere end andre. Og det her, det er nogle rigtig, rigtig fine eksempler på hvordan, og det kan du også se i motoren her, ikke, hvordan den er fuldstændig gennemrestaureret. Det er jo restaurering, og det er jo sådan set ikke noget i vejen for. Og der findes jo forskellige måder at have investeringsbiler på. Der er jo dem, som er konkursmodeller. Det er sådan en som den her, det er sådan en som den der. Hvor de er restaureret til så godt som ny standard. Så er der sådan nogle som de her to her, som er den blå også restaureret. Rigtig fin. Men den der står jo 100% original. 8.000 på tælleren. Det er jo helt ekstremt, ikke? Og det vil sige, at man skal også gøre sig nogle tanker om, hvad det er, man gerne vil. Ikke? Fordi den her bil, den, det er jo næsten synd at tage den ud. Man sidder nærmest med hjertet helt op i halsen, ikke? Hvis man får et stenslag, fordi det er original lak og det hele. Ikke? De andre kan man så være lidt grov og sige, jamen, så kan man omlakere dem igen, hvis det endelig er, at de får noget ris eller et eller andet. Ikke? Men den her, hvis du først ødelægger originallakken, jamen, så er that's it. Ikke? Så falder den jo også i pris. Ikke? 3 hours later. Så mærkeligt, vi har så mange fattige i Danmark, vil jeg sige. Det vil være synd for dem. Tænk at gå og klippe det her. Klar. Men kan man føre den helt i bund med det samme? Ja, ja. Det flytter sig så jo. Okay, jeg tror, vi gør noget nu. Det er ikke en princess, det her. Nej, det er ikke en princess. Ja, yeah, are we good? Yes, sorry, captain.
Man kan se, at ejeren står og betragter sin bil, fordi han elsker dem lige så meget, som vi gør. Det er noget af en tillidserklæring. Jo, det er det. Jeg giver dig nøglerne til den her. Det folk bruger, det ikke gør det. Nej. Nu har jeg selv en i96 turboen. F*** mærker godt, en gammel bil det her. Sådan, altså dynamisk. Du sidder helt oppe i ruden, ikke? Jo. Det er sådan en i30-agtig. Og du kan ikke, selv som passager, kan du ikke strække benen? Nej, altså, nej. Det er så analogt. Den har, men gamle Porsche, man kan ikke justere rattet. Med massiv vindstøj herinde. Men jeg tror godt, man kan forvente sådan en relativt voldsom turbosløvhed. Tror du det? Ja, det tror jeg. Det er det, de er meget kendt for. Den er baghjulstræk, den her, så det kan godt være, at vi omkommer, Ulrik. Men så gør du det med stil i hvert fald. Så gør vi med stil. Jeg vil bare lige sige til den, der sidder og ser med, at Ulrik, han kan ikke lide at være passager. Nå, det er rigtigt. Jeg brækker mig lige om lidt. Ja, det er det. Du har også været umuligt i går at spise flæsk. Jeg har været umuligt at spise stegt flæsk, så de sidder stadig i tænderne. Så det, der er sjovt, det er, når vi accelererer, hvilket vi gør lige om 30 sekunder. Skal I se på Ulriks ansigt, der er sådan ind i sig selv siger brems, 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 brems. Specielt når du lige har sagt, at bremserne er helt helvede. Ja, ja, det skal lige være varme, ikke? Men lyden... Altså, det er ligesom alle andre turbobiler fra Porsche. De siger ikke en skid, vel? Du har ikke den der rene Porsche-lyd der. Du har sådan en turbo indenover, ikke? Det var sjovt. Old school Porsche Turbo træk, det der var. Ja, men netop. Men det ikke virker, voldsomt. Det virker mere finpudset end i 930. Ja, meget mere. Det er så meget Porsche, det her. Det er bare Need for Speed. Det der spil, jeg havde engang, jeg var 15 år gammel. Men der er klart, at de har arbejdet på det der med, at turboen faktisk kommer ind. Altså ikke så voldsomt, som den gør på 930'eren. Man kan godt mærke, at der er sket en udvikling i tingene. 50 km/t ved 1100 omdrejninger og trykker spiren i bunden nu. Det sker ikke noget. Ingenting. 2000 omdrejninger. Ikke noget. Der begynder der at ske noget, men ikke endnu her. Og så kommer der kommer den. Og det er der, du siger brams, brams, brams. Der sker. Det er sådan en meget sofistikeret måde at gøre det på, hva'? Der er ikke noget dramatik, der er ikke noget vanvittigt. Nu spørger jeg bare sådan helt automatisk her. Er det her normalt? Har I set, hvor mange fluer der er? Det er jo helt sindssygt. Jeg har aldrig set noget lignende. Er det helt normalt, det der? Det hver gang i Jylland, så er der bare sådan, det var sådan en insektsværm. Hvordan var det med det der produktionsantal? Det var der lavet, hvad var det vi sagde? 3.660 i turboen. Jeg kan ikke lige huske, hvor mange der var 3'er og mange der var 3'6'er. Det er da også lidt. Men de har jo også lavet den i en Turbo S, jo. Ja, det er sindssygt. Det var jeg faktisk ikke klar over, det der var. Og det var ikke, der må ikke have været mange. Det var ekstremt. Hvad var det? 89 eller sådan lignende? Ja. Men, Turbo S'en. Skal han ikke have sådan en? Ja, det synes jeg da. Jeg vil supplere samlingen i hvert fald. Nå, der er kommet flere biler siden sidst. Der er kommet en Ferrari også. Der er ikke kommet nummerplader på Speedster'en endnu, så den kan vi ikke køre i. Og 993 turboen kan vi desværre heller ikke, når der kommer første plader på næste uge. Meget mere afdæmpet lyd der. Meget typisk Porsche lyd det der. Der er ikke noget gammeldags, den lyder ligesom min 911 turbo, en 96'eren der. Det koster bare sådan cirka 75.000 milliarder gange mere. Det er den mest sindssyge kat, det der. Den er fuldstændig vanvittig. Det, der sker nu engang, det er, at vi skal ind og spise en frokost i Aalborg nu, fordi det har været en lang og meget hård dag. De her 4 timer, hvor vi har fået lov til at køre ind under verdens dyreste Porsche. Nu skal vi have frokost, sushi. Ulrik skal have en kæmpe stor fadøl og en Mars bar. En lille en. Og så skal vi ned på ejerens andet køretøj. Og det er også det er 69 fod langt. Og,
og er en Belize. Hvor er det bygget? Belize, er det fransk eller Nej, i Australien. Er det australsk? Og det, der er fedt ved det, er Belize et nyt mærke. Et nyt bådmærke. Den båd, de har bygget, er en af de første. Men vi skal lige se den. Jeg glæder mig faktisk meget til det. Jeg har set den sidste år. Hvad var det i år? Er det sidste år, vi så den? Det er sådan totalt insane. Altså, vi har også nogle andre kunder, som godt kan lide både. Pak det sammen, man. Pak det sammen. Vi sidder lige og taler om, at den der Carrera 2, der er ikke en kæft, der ved, hvad sådan en koster der. Altså, tæt på 400.000 euro, der kan du få den mest vilde GT2 RS for. Ikke? Altså, der er ikke nogen, der ved, hvad det er. Prøv lige at se den. Det er den største punkt cash, jeg nogensinde har set køre rundt på 4 hjul. Men der er ikke nogen, der ved, hvad det er. Så har vi fået en dejlig frokost. Det var godt med en stor øl. Det skal man altid have, når man har lige set dyrebiler. Nu skal vi over og se noget andet dyr, for det her det er ejerens andet køretøj. Og ja, det er meget sat op det her, sådan for at vise visuelt voldsomt ud, men I kan lige se. Ja. Fordi at jeg har fået ejeren til at køre sin Carrera 2 ind her foran, og så parkeret ved siden af hans 69 fods Belize. Det er en australsk yacht, som er heroppe i Danmark. Ja, det vil vi se. Og det der er meget interessant, det er jo, at vi ved jo godt, at ejeren er glad for sit 113, og det må man bare sige, det er han. Jeg ved ikke, hvad det er. Jo, det er glemt. Det er hans racingnummer. Han kører racerløb. Så der står 113 på alle hans biler, og så er han lige gået all in nu, og har smidt 113 på sin yacht. Ja, vi leverer også en helikopter til ham lige om lidt, som også skal have 113 på. Men det er en anden video. Det gode ved det her er, at jeg ved ingenting om båden overhovedet, andet end den er massiv den her. Men fordi det er en helt ny båd, så er der fløjet en australsk ingeniør ind, som har været her en måned for at fikse de små ting, der nu er. For det er jo ikke, altså, det er jo ikke en radiobil det her. Det er jo meget, meget voldsomt, ikke? Så der er altid nogle små ting, når det er så stort. Så, så han har været her en måned og fikse de ting, der nu må være. Så det kan vi lige gå ind og se nu. Nu går vi ombord på en yacht. Hopper bare over derpå, ikke også? Du kan tage fat op i du kan tage fat op deroppe i kanten. Ja, det er fint. Med det er fint. Der. Så langt, ja, det er helt vildt, det er. Hello, nice to meet you. Hello, how are you? I'm Chris, how are you doing? Joachim. Vi går ombord på færgen nu her, og Ulrik har overtaget styretøjet. Du skal ikke rykke på noget, Ulrik. Direkte ind i den der fiskekutter derovre der. Hold da op, Ulrik. Det fine ved de her er jo, at man kan sejle dem en mand, hvis det er det, man vil. Ja, det går ud fra. Jeg ved ikke noget om det her. Men vi lader ingeniørerne fortælle, hvad der foregår, så jeg tænker, at det første, vi gør nu, det er, altså det her det er jo en meget, meget materialistisk kanal. Den er bare om penge det hele, det ved jeg godt, men altså, hvad f***. Den er også ret vildt. Prøv at se den. Det er ligesom en La Chiffres jagt i GoldenEye, eller hvad det hedder. Så, jeg starter lige med at vise hurtigt rundt, mens de er i gang med at starte motoren op og sådan noget der, og så får vi lige ingeniøren til at fortælle lidt omkring, hvad der foregår. Og så kan Ulrik fortælle, hvor han har købt sine sokker hen bagefter. Damn, Ulrik. Ja, det er ikke fint. Nej. Den her båd, den tager 4.500 liter diesel. Her på havnen, der vil det koste over 30.000 kroner at fylde den op. Og den brænder cirka 350 liter i timen, så man kan have det sjovt. Altså, hurtigt. 30.000. Det var, hvad jeg fik i konfirmationspenge. Eller var det halvdelen? Det var halvdelen. Jeg var fra Soby. What are we drinking? Oh, that looks nice. I think. Oh, this must be my favorite. Thank you. Livet er dejligt. Livet er dejligt. Og så det er bare trillig sidst nu. Ja, det er ikke min ting det her, men altså. Nyd det bare. Okay, det der sker nu, det er, at jeg har strømpesokker på. Fordi man må ikke have sko på en båd, fandt jeg livet af til 80 millioner. Fair nok. Der er meget få ting, jeg ved noget om. Og især ikke om en Belize 69 fod. Så jeg tænker, at når vi lige har stået her og spillet lidt rige, så folk kan se en, så går vi lige indenfor, så kan han gennemgå sådan relativt kort, for jeg tror, han er meget nørdet, hvad det er for noget. Altså, så jeg ved ikke, det er et bilkanal det her, men altså, hvem kan ikke lide syge ting? 5 hours later. G'day everyone, how are you? Sorry, I don't speak Danish. Chris Attard here from Australia, work for Riviera Australia, and we produce this lovely boat. We're currently on board the lovely, fantastic, beautiful Belize 66 hardtop. We're very fortunate to have this boat in Europe, in particular in Denmark. It's a spectacular boat. We're going to spend the next few minutes walking through the boat,
having a look at what it's all about, having a look at what it can and can't do, and some of the special features that we have produced in developing this particular boat. Having a look at this fantastic cockpit, plenty of seating, plenty of fantastic seating area, table folds up and down. You can turn this into a day bed if you wish to. There's many different features for storage. Also, the way that this particular customer has set this boat up, we can see that the back is all closed in and we can make this a functioning area. So underneath here we've got vents, we've got actually heating, and we've actually got cooling as well. So I can actually feel that when I stand here. Yes, so yesterday was a beautiful day of 24 degrees and I had the cooling system running and the air conditioning system. I think you guys call that summer conditions. Yeah, kind of. And here we, today it's a little bit cooler, so the customer has turned on the heating. So when this is all closed up, it becomes one area. And you can see, if I can take the time just to open up the hopper window here, you can see what we're trying to do is bring the outside in. So if we open this hopper window up, you can see now, and I guess you can film this, we've tried to bring the mezzanine cockpit seating all the way through to the galley, the saloon, and the helm area, all as one. So you can be driving the boat and you can be also entertaining at the same time. We've got skylights in the roof here, in the hard top is what we call it in the marine industry, and we've also got an opening and closing sunroof up there which I can open and close as well. Coming into the saloon area, we've got a table that folds out to be a very comfortable 6 or 7 or 8 person dining table. We have a TV section here, TV that I'll just pop around here and lift it up for you. The idea of the TV lifting up, you can be sitting all the way back in the cockpit there and you can also see the TV. You can be in the galley and of course anywhere in the saloon area where we're filming at the moment to watch the TV. Make our way down to the companionway. This is our forward cabin. This is what we call a guest cabin. It has its own, what we call in the marine industry, the head, which is typically a bathroom that you would find in your regular house. Full stand-up shower, separate toilet, vanity, plenty of storage in this particular boat. This is what we call our day head. Again, for people not in the marine industry, it's our bathroom. Walking back here, we have our port double bunk cabin. We have the ability of turning this into double beds. So this particular bed would slide over and turn this into a double bed. As we make our way down to the back of the boat, a lot of people get confused with that forward cabin. They think that's the master cabin. Yeah, it actually isn't. Bed, yeah. But forgetting the most important thing, this is a wine. Well, you got to keep everyone happy somehow. Yeah, and exactly. And it would be better if we put some Australian wine in there, yeah, but anyhow, we've got some good European wine in there. Yeah. But this is a pretty spectacular master cabin. We're pretty proud of this master cabin. It's what we call full width master cabin. Full width master cabin. So when you stand in the middle of the master cabin, you can see out the port side of the boat and you can see out the starboard side of the boat. When you're in here, you're down so low against the water here, you're at water level. Whenever you open that up, the breeze coming through there is just fantastic. Yeah. So in your hotter climate areas that we sell these boats, we're selling these boats to 55 different countries all over the world. Some of the countries are a little bit hotter than Denmark, as you could imagine, and that breeze coming through there is fantastic if you're looking for that natural air breeze. And it's something that the customer told me, this is the first boat in Denmark, right? This is the first boat. The first one in Scandinavia as well, maybe? First one in Scandinavia, wow. First one in Europe. Yeah, and where you're walking down into is our master head, again, our bathroom, toilet. If we close this, I'll just close this door off. And then we've got vanity, toilet, and then, as you would agree, a fantastic shower area.
plenty of room. I mean, I'm not the tallest guy, but you're taller than me, you could easily fit in here. And then we make our way back through this door here. This is getting interesting now. The engine. Yes, it is. I'll just switch the lights on, guys. Sorry for facing my back to you. I'm not sure we can hear you, but I'll try. I can see if it maxes out. Yeah. So we are near the engine room here. So typically you would have that door we just opened up, you would have that closed. Yeah. And back here, the customers of this particular boat have got this set up as a laundry. So you've got your washing machine, dryer system. Again, all Miele products. And we've got a full soundproof and watertight door to access the engine. Det hele handler om hestekræfter, og vi har jo ikke bare taget herud for at se en vaskemaskine. Nu skal vi lige se, hvad den kan, den her. 2600 dieselheste fra en Volvo Penta. Og jeg tror, det er det bedste egen sejler, men vi kan bare gas nu. Men kan man føre den helt i bunden med det samme? Ja, det flytter sig så jo. Okay, jeg tror, vi gør noget nu. Det er ikke en princess, det her. Nej, det er ikke en princess. Ja, are we good? Yes, sorry, captain. All good. Okay, det er fuld. Hold da. Nej, hvor den rykker. Var det sindssygt, hvor ikke kuldegysninger? Okay, you're f***ing kidding me, hvor er det vildt, det der. Okay, det her, det er en båd, Ulrik. Prøv at se bagud. And we are still building speed, right? Yes. Ja. Prøv at se hastigheden, når du kigger til siden der. But both these guys have a lot of waves, that guy now. Yeah. It's gonna be a little warm in here, but we'll be able to talk about the engine room. It is warm, huh? But it smells like new engine in here. It's well, like new engine smell. They're not very old. I mean, typically, I mean, these engines are 8 months old. Okay. So this is like probably the most interesting boat part of the boat, I think. Yeah. We try and keep all of our engineering in here. So we've got twin engines. We've got twin Volvo Penta. These are, as we said before, they're the D13, so they're classed as 1300 horsepower, yeah. And we run them through what we call an IPS drive, okay. Which is, and back there, I don't know if you can see that back there, you will see that there's a pod drive down there, that's an IPS3 pod drive, and that gives us the easy ability of joystick docking. It's as simple as moving a joystick forward, reverse, sideways, twist it, and the boat will move wherever you move that joystick. We have a generator here. Yeah. This is what we were running on to supply us AC voltage, which is 220 volts when we're out motoring around. Behind the generator, we have a gyro stabilizer. So a gyro stabilizer will keep the boat level, will stop it from rocking around. Is it, I think it's spinning around? Yes, it spins at 9,600 RPM. And it weighs a lot? It weighs 300, the sphere that spins around at 9,600 RPM, a bit tongue-tied there. 9,600 RPM, that particular ball or sphere is what we call it, weighs about 360 kilos. Wow. And that's enough to keep this boat from rocking around, so it's quite amazing how that keeps the boat very, very stable. Is that an option? Sorry? It is an option. It's not standard on our boats. This particular machine, coupled up to the filters, actually makes fresh water out of salt water. We call that a water maker. Yeah, so it's unlimited water. Yep. A full desalination system. So, and it's remarkable how well they work. When you remove the salt out of the water is very soft. It's unbelievable when you're showering underneath it and things like that. Is it six cylinder? It is a six cylinder, straight six cylinder. It has a turbocharger. And the turbo is over here, of course. Correct. Yeah. Coupled up to the exhaust. That much I know. So the exhaust, the engine in my XC90 Volvo, it's actually the same. Really? Not the same size, but yeah. The same. What is this over here, Chris? This thing right here. That is your fuel gauge. That's a sight tube. So we have electronic sight gauges. Okay.
So that particular tank holds 2,000 liters of diesel. So it's right here, there's like the level. Yes, yeah, right. So. And this one how down here? Yeah, we actually have an auxiliary tank, an extra tank as well, which holds almost 2,000 liters in that as well. So what happens if I touch this? Well, that just allows the air to escape out of the fuel side. No. Oh. It actually takes about 10 hours for that engine room to get down to temperature again. But it gets hotter when it's on, of course, right? Or is it like this? Well, actually, that's the worst case, is when we've been out running. Yeah. And we shut the engines down, the heat actually rises by about 3 or 4 degrees. Okay. So how hot does it get down there? Engine room temperature varies depending on the ambient temperature, the outside temperature of the day. Yeah. But typically it would run anywhere from 35 degrees to 45 degrees. Okay. So on a really hot day of say 30 degrees, you're probably looking at engine room temperature of about 40 to 45 degrees. It's a sauna. That's the Scandinavian way, isn't it? Then now the platform section that I'm on, it stays put. The section that you're on, you're about to go down. I'll stop you off just before you get wet socks. That pretty much lowers right down. And you can use this as well when you're out if you want to go swim. Yeah, you can lower it down. We actually have a step here. And then you can step down onto the platform and you can walk into the water. It's very handy if you've got dive tanks on your back, you've pulled up at a reef. When we send these boats to tropical climates and things like that, there's nothing better than just sliding into the water and you swim back up and you just sit on the edge. And we have customers that put their deck chairs out here and have their, you know, wine and cheese and bickies and stuff like that. There's many reasons, you know, many purposes of how you could use this platform. So what is my commission fee if I find like very rich Danish customers for you? Do I get a commission fee? Yes, we'll always look after someone who sells a boat. That's nice to know. Perfect. Nå, det er det for den her gamle Gran Turismo her. Jeg håber, I har nydt den her 45 minutters lange film. Det var 40,5. Så køb nogle biler hos Ulrik og Jesper, og køb noget båd også. Og så ses.